Hej, mit navn er Nikolaj. Jeg arbejder ved Bookerholm. I dag skal vi snakke om 3110-barometeret fra VTV. Det er et håndholdt og robust barometer, som er godt at bruge både til rutinemålinger i laboratoriet og til feltbrug. Til feltbrug er det især velegnet, fordi at det er vandtæt og støvfrit efter IP67. Barometeret her kan måle både pH og redox, og det er nemt at skifte mellem de to måleenheder ved blot et enkelt klik. Barometeret kan også måle temperatur, enten gennem en ekstern temperaturprobe eller gennem den indbyggede temperaturprobe, som du kan få i nogle elektroder. VTV's pH-meter 3110 er også godt til at kalibrere med, da det kan genkende de standardbuffere, der kommer fra VTV. Og du kan enten lave 3-punkts eller 2-punkts kalibreringer med simple klik. Vi sælger 3110-pH-meteret i en smart kuffert, hvor du både får måleren, en Centex 41 plastelektrode, 2 buffere og en KCL-oplysning. Og hvis du gerne vil se vores sortiment af pH-meter og andre måleudstyr, så kan du gå ind på vores hjemmeside, hvor du også kan finde mine kontaktoplysninger. Mange tak, fordi du så med.